Den gør det. Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så skal jeg spille Muffin Night. Den ligger her. Så kører det. Sådan. Kom så, zombie. Kom så. Undskyld, at jeg lige startede ud med at være inde på noget andet. Det er fordi, at jeg først skulle lige få det til at virke. Det kunne det ikke. Men nu kan det godt. Nej! Nå, det var så den video for i dag. Håber, at I synes godt om den, og husk at like den og abonnere mig. Hej hej, ses næste gang.